Igennem hele mit lange liv har jeg altid drømt om at stå i en pølsevogn. Det har altså bare været mit drømmejob i hele livet. Eller, det har det egentlig ikke rigtigt, men det kunne være ret sejt at stå i en pølsevogn. Så derfor, venner, så skal jeg simpelthen stå i en pølsevogn i 24 timer. Tror jeg overlever det, se med i videoen. Klokken, venner, er lige nu 8 om morgenen. Jeg står her med alle mine ting foran en pølsevogn. Lad os hoppe ind i pølsevognen. Og planen er, at pølsevognen altså skal åbne klokken 10. Så det vil sige om 2 timer, og vi skal altså have lavet nogle forberedelser, før vi kan åbne pølsevognen. Det her er pølsevognen. Håndvask. Løgstation. Grill 1. Grill 2. Pomfrit maskine. Krydderier. Brødrester. Servietter. Pølsekåber. Køleskab. Køleskab 2. Fryser. Fryser 2. Og så har I måske bemærket, at jeg har taget nogle sedler med her, og I får simpelthen ikke lov til at se, hvad der står på dem. For I sidder nok alle sammen med den samme tanke som mig. Junix, hvordan går du på toilettet inde i en pølsevogn, hvis du ikke må forlade pølsevognen? Er det ikke lidt ulækkert at stå og tisse inde i en pølsevogn? Jo. Det er rigtig ulækkert. Men I kan se løsningen lidt senere i den her video, når vi rent faktisk skal på toilettet, og hvad de der kort der, de betyder. Når man arbejder med mad, så er der en ting, der er super vigtigt. Lige 2 sekunder. Så er jeg simpelthen klar, parat, skolestart. Ej, okay, det er jeg ikke. Men det kan man blive med en juleskoletaske. Hey, link i beskrivelsen. Nej, det er bare for sjov. Nå, eller jo, det er der. Så er klar til, vi kan lave hotdog. Der er ristet løg, der er normalt løg, og der er syltet agurker. Alle dressingerne har sat op. Kasseapparatet virker. Pølserne, de er godt på vej. Og det eneste, vi kan gøre nu, det er simpelthen bare at vente. Og jeg tænker, at imens vi venter, så kan vi da lige spille noget Matchmasters. Matchmasters er simpelthen sponsoren på den her video her. Så den her video, den er betalt og sponsoreret af Matchmasters. Jeg har spillet Matchmasters nu i et stykke tid, faktisk en måned eller to eller sådan noget der. Og jeg er kommet op i Challenger 3-ranken. Matchmasters er et super, super sjovt spil, som man både kan spille online og også sammen med sine venner. Og før Matchmasters kontaktede mig, så spillede jeg det faktisk i forvejen selv. Matchmasters har simpelthen en tournament lige nu, hvor man kan deltage, og så kan man altså vinde en iPhone 13. En iPhone 13! Det er jo vanvittigt, altså. Det er jo en helt ny iPhone. Det eneste, man skal gøre, det er at trykke på linket lige nede i beskrivelsen, og så skal man downloade spillet, og så skal man deltage i tournamentet med mit link nede i beskrivelsen. Så hop endelig ned og download det i hvert fald. Det kunne være super, super sjovt at se så mange af jer som muligt deltage, og forhåbentlig vinde. Det kunne være ret cool. Tournamentet varer, by the way, fra den 20. maj til den 30. maj. Så det er med at være hurtig til at deltage. Og vinderen af tournamentet vil blive annonceret på deres officielle Instagram-profil. Og ja, ellers så kan I jo bare downloade spillet og spille Matchmaster sammen med mig. Det er i hvert fald et super sjovt spil, det kan klart anbefales. Så bliv på linket i beskrivelsen og deltag i iPhone 13 tournamentet. Tada! Så er der simpelthen åben, venner, og jeg skal simpelthen til at træde ind nu, og så skal mine 24 timer simpelthen begynde. Klokken er lige blevet 10, og step inside. Og døren lukker. Bum. 24 timer challenge starter nu. Og så venter vi bare på, at der kommer kunder. Der er sindssygt mange, der render rundt udenfor. Og det er fordi, det er søndag, og alle skal over i Billeblomst, så det er bare en helt perfekt dag til, hvis der lige er nogen, der skal have en pølse for en pølsevogn. Hej! Jeg vil gerne have to med smø og et enkelt stykke brød. Ja! Jeg skal bare have en lille brændfort. Yes, perfekt! Vi er lige blevet færdige med vores aller første kundevinder. Jeg glemte sådan lidt at ryste kokjordene, men heldigvis så mindede han mig om det. Den første kunde, altså sådan kan det gå. Det var ikke fordi jeg tabte noget eller noget som helst heldigvis. Venner, der har virkelig været run på. Altså klokken er 15 lige nu. Der er gået 5 timer. Og prøv lige at se her. Jeg har ovenikøbet fyldt flere bøtter på. Altså det her er den eneste pause jeg har haft lige nu. Det er crazy, mand. Men altså det er også 1. maj. Og så er det en søndag, og alle skal i Billeblomst. Billeblomst ligger lige ved siden af. Så de her, som gerne vil vide, hvor den her pølsevogn ligger, så er det altså en pølsevogn, som der er her ved Geek. Det er ikke lige altid den er åben, fordi det kræver ligesom der er nogen der arbejder hernede. Jeg har ikke lavet så mange fejl igen faktisk. Der var lige en, som skulle købe en cola, og så betalte hun, og så glemte jeg at give colaen. Det var en ret dum fejl egentlig. Okay, venner, vi er næsten løbet tør for pølser. Prøv lige at se, vi har lige lagt dem der. Ronny han kom lige hurtigt forbi med sin familie, fordi han har holdt fødselsdag i dag. Og han spottede meget hurtigt, at vi har brug for nogle flere pølser, så han har simpelthen lige kørt ud for at hente nogle flere. Så Ronny kommer tilbage. Hej Ronny. Hej så. Ronny, jeg har en lille udfordring til dig. Jeg vil gerne have en hotdog. Men Ronny, hvor hurtigt tror du, man kan gøre det? Et minut. Tror du kan lave en fransk hotdog på et minut? Selvfølgelig. Tiden starter nu. Der skal brød ind. Så skal man bare stå og vente. Ja, så skal man stå og vente. Der er gået 15 sekunder indtil videre. Vi skal lige have en omgang mere af det der. Hvor lang tid er tilbage? Der er faktisk gået halvdelen af tiden. 20 sekunder tilbage. Det er heller ikke nemt, når brødet ikke er klar. Sådan der. 10 sekunder tilbage. Dressing i. Dressing i. Pølsen ned i. Der. Og 57. Bum. Ronny, du nåede det. 58 sekunder. Og så er der sådan en dig. Hvad? Tak til dig. Ej. Så du bare spist af den, jo. Klokken er ved at være 18 nu. Vi er faktisk super, super tæt på aftensmadstid, men vi mangler altså mere rå løg. Prøv at se, der er helt tomt jo. Hold op, man får næsten ikke nogen pauser, så nu hvor der endelig ikke er nogen, så skal vi altså have skåret rå løg. Og by the way, så har jeg en lille sjov ting, som jeg lige vil fortælle jer. Vi får altså en hemmelig gæst her i pølsevognen omkring ved 20-tiden. Så lige om lidt, så får vi altså en hemmelig gæst, så det skal I virkelig glæde jer til. Bliv endelig hængende for at se, hvem den hemmelige gæst er. Indtil videre har vi været her i snart 8 timer faktisk. Rundt regnet 10 timer, fordi vi var der faktisk klokken 8. 10 timer allerede. Hold nu op, mand. Tiden den går altså hurtigt, synes jeg.
Altså, nu er klokken lidt over 6, og der har faktisk slet ikke været nogen i 20 minutter eller sådan noget. Så jeg står egentlig bare lidt og glor og kigger lidt på pølserne og sådan lidt. Jeg har taget en cola, men jeg kan faktisk godt mærke, at primetime det er sådan lige hen omkring frokost for en pølsevogn. Så hvis der er nogen, der står derude og gerne vil åbne en pølseforretning, så er primetime det er altså lige efter frokost. Men altså, nu hvor der ikke rigtig er nogen kunder, så tænker jeg da, at vi kan slå tiden lidt ihjel med at lave nogle fordagdanse. Det er måske ikke lige det fedeste at lave. Jeg har ikke været på toilettet siden klokken 10 i morges. Lidt før 10. Det er snart 9 timer siden. Og når jeg er, så er der måske også nogen af jer, der spørger: Judix, hvad har du tænkt dig at gøre, når du skal på toilettet? Jeg har simpelthen dem her. Judix Geek autografkort. Hvad vil du dog gøre ved dem? Det er altså ikke bare Geek autografkort. Det er simpelthen 3 styks Geek autografkort. Og på bagsiden så står der simpelthen BAM! Der står Free Pass, men FR er streget ud og blevet til et P, så der står P Pass. Eller fatter i joken her. Det er en tissepausekort. Så hvis jeg skal på toilettet, så kan jeg simpelthen bruge et af de her kort her, så skal jeg bare rive dem i stykker og løbe ind på toilettet. Dem kan jeg i hvert fald bruge, men jeg kan ikke bruge dem, når der er åbent i butikken, så jeg bliver nødt til at vente enten til Ronny kommer, eller til den hemmelige gæst kommer, eller til butikken er lukket, og der er lang tid til. Hej, hej. Hej. Nat for pokker. Nu kommer jeg selv fra himlen. Hvad skal du have? Der er almindelig ristet, så er der frankfurter, der er chili frankfurter, og så er der medister. Der er desværre ikke noget bacon svøb. Har du spist dem alle? Nej, der har været sindssygt mange kunder jo. Hvad med røde pølser? Det er der også. Vil du gerne have røde pølser? Nej, jeg spørger bare, om der er nogen. Nå. Kom, Ronny! What? Okay, jeg fik en chok. Hvad skal du have, Nat? Jeg skal lave en hotdog. En hotdog? En fransk eller en normal hotdog? En normal. Jeg har ikke sagt fransk. Okay, okay, slap dog af. Skal du filme mig? Ja, prøv at se, hvad laver hun til ud der. Åh, så kan man lige klappe hende. Jeg kan også godt lide at klappe kunder. Jeg har aldrig set en lave en hotdog til under. Ja, og så råløg. Ikke for mange. Rigtig mange. Ej! Det gør du ikke. Ej, for sådan der, Nat. Så er der simpelthen en hotdog. Er den god? Tak, Nat. Ronny er simpelthen kommet, og vi kan simpelthen få brugt vores free pass, eller P-pass. P-pass. Er det ikke sjovt? Ronny, du skal grine jo. Nå, jeg bruger i hvert fald en af dem. Så skal jeg have den. Så er en P-pass. Nej, jeg skal have den. Hvad? Hvorfor? Nej, hvis du ikke har afleveret den til mig, så får du ikke lov til at komme ud. Jeg står ligesom... Tak. 5 minutes later. Se, hvem der er kommet. Min pølsemand. I Kims pølsevogn. Hvad skal du have? I fransk? Ja. Du ser faktisk høj ud, når det er. Gør jeg? Ja. Jeg er ikke dobbelt lige nu. Det har du hele tiden. Test, test. Oh, hvor varm er den ikke lige? Du må ikke servere den så varm. 80 grader. Nå, så blev klokken simpelthen 20, og nu kommer den hemmelige gæst simpelthen. Altså, han burde meget gerne være lige på trapperne. Er I klar? Er I klar? Er I klar? Oi! Hej! Hvad så? Det skal være en lækker pølsevogn. Jamen tak, og i lige måde. Eller, nå, det er en Porsche. Jeg har brug for lidt konkurrence. Konkurrence? Har du også taget en pølsevogn med? Jeg tænkte bare, at jeg vil åbne en fest. Ej, så tog du bare en grill her, eller hvad? Ej, jeg åbner ikke en grill. Jeg har en grill med. Bro, du stjæler alle mine kunder. Kan man så købe den billigere hos dig? Den koster lige den 25. Bash. 24 kroner. Det er min business der. Først stjæler du min andel i Geek. Nu kommer jeg først stjæler lidt tilbage. I hvert fald kunderne. Der er de billigste pølser i Geek. Kom og få gratis pølser. 10 kroner. 10 kroner. Har du nogle pølser, jeg kan låne? Ja, selvfølgelig. Her. Venter vi bare på, at kunderne de ruller et mil 5 kroner. Så stiller du op til hovedvejen. En femmer? Nej, det fik. Giv mig en femmer. Så, nu kører I forbi igen. Nej, så er det nu. Hej, jeg har en hotdog til dig. Skal den ikke varmes? Hvad? Er den god? Ja. Seriøst? Må jeg se? Medium rare. Yes. Hey, tjus. Prøv at smage. Ej, Emil. Det var ikke brød. Ej. Smager bacon. Ej, så har vi flere bacon. Klokken er blevet 22. Det er mørkt udenfor. Ron, du skal ikke lukke døren. Der er mørkt udenfor. Prøv at se, hvor mørkt der er. Ja, vi skal gøre rent, og så skal I til at hjemme. Jeg skal sove her. Ron, han er lige lukket her. Vi skal lige have slukket det hele. Så venner, så er jeg simpelthen helt alene her i pølsevognen. Og det har været noget af en dag. Altså hold nu op, der har været mange YouTubere og personer og venner. Jeg ved ikke hvad, der bare har kigget forbi. Det har været sindssygt fedt. Altså hold nu op, mand. Smid lige et kæmpe like på den her video i hvert fald, hvis I synes, det også har været fedt. Og subscribe dig lige til blogkanalen. Altså det er det, man gør i dag. Det er mega, mega cool, hvis I har lyst til det. Venner, vi har et lille problem. Det her, det er en halvandenmandsluftmadras. Det er der jo slet ikke plads til. Altså, jeg må ligge sådan nogenlunde skråt. Altså, jeg ved det ikke. Jeg må finde ud af det. Sådan der, venner. Det er sådan, at jeg bliver nødt til at ligge. Altså, der er ikke rigtig andet at gøre. Det er her, hvor der er plads, og jeg får lige lagt mig til rette. Jeg håber virkelig, at I nyder den her video her, for hold nu op, der bliver lagt tid at arbejde i den i hvert fald. Altså, det er altså også en lille smule koldt her, så jeg tror, jeg kommer til at fryse rimelig meget i nat. Men jeg vil simpelthen lægge mig til at sove klokken, jeg tror, rundt egnet 24 eller sådan noget. Og jeg skal op igen klokken 8 i morgen, og så slutter challengen klokken 10, så vi har cirka 10 timer tilbage. Godnat.
Godmorgen, venner. Klokken er 9 om morgenen eller sådan noget. Jamen altså, det er mega koldt. Og lugter bare virkelig af pølse. Altså, det er helt sindssygt. Hej, Ronny. Godmorgen. Hvad tid? Jeg er på arbejde. Jamen, jeg har teknisk set på arbejde. Kommer du ned? Det er nok, det er sådan noget. Ja. Hej, Ronny. Har du fået nok pølse nu? Ja, det har jeg. Så du skal ikke være her igen i dag? Nej, det skal jeg ikke. Der er 20 minutter til, vi må gå ud. Ronny er også smuttet igen, og jeg glæder mig. Der er virkelig, virkelig koldt. Jeg har frosset hele natten, mand. Vi har været her nu i 24 timer, venner, og vi må altså step outside. Vi må gå ud af pølsevognen nu. Vi må simpelthen, altså det er slut. Det er simpelthen slut, venner. Lad os komme afsted. Åh, venner. Ej, nej, vi er endelig ude. Nej, der er jeg ude. Venner, vi er simpelthen endelig trådt ud af pølsevognen, og vi er simpelthen færdige med 24 timers challenge ind i den her pølsevogn. Altså prøv lige at se den. Det er simpelthen været 24 timer herinde. Det er fuldstændig vanvittigt. Men i hvert fald, venner, så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I er nye på vlogkanalen, så skynd jer lige ned for guds skyld og tryk på den her knap. Det er gratis, det er nemt, det er lækkert, og man vil altså ikke gå glip af nogen videoer i fremtiden. Det vil man altså ikke. Og så er det man gør i dag. Man subscriber i dag. Det er simpelthen det man gør. Skynd jer ned og subscribe, det går super fedt, og smid like på den her video, hvis I gerne vil se flere 24 timers challenges. Husk at tjekke Matchmasters ud, der er link i beskrivelsen. Det er det øverste link dernede, og I kan altså vinde en iPhone 13. Det vil man altså gerne. Kom ind og tjek det ud i hvert fald, og så ses vi bare i den næste video. Hej hej!